Halløj og velkommen til. I dag, der spiller vi Fortnite, og det skal lige også. I skal huske at vote. Det er meget vigtigt. Jeres stemme kan gøre en stor, stor forskel. Man kan vælge, og det er ikke den første vote, der kommer nogle flere løbet af sæsonen, men lige nu der kan man vælge mellem Shockwave Launcheren og, Rift2Go. Og de har puttet begge to ind i spillet, fandt jeg ud af. Jeg troede, det var en fejl at starte med. Det var nogen, der skrev på Twitter, det var en fejl. Men det er meningen, at gjort det, så man kan prøve dem, så man kan se, hvad vil man gerne stemme på. Og det er ved de der samme sted, hvor man stemte på med Turret, eller ikke stemme, hvor man donerede til, at Turret skulle komme. Der er der sådan nogle bokse nu, hvor det så er, man kan vælge mellem, hvad man donerer til. Og den, man skal donere, så får du også minis, ligesom før. Men ja, i dag, det var sådan lidt en scuffed experience. Det var bare en af de dage, hvor alt det gik, som det skulle. Nogle ting var lige ved næsten. Der er mange gange, hvor der overlevede med meget lidt HP. Og ja, det, sådan er det bare nogle gange. Det kan man ikke lige gøre ved. Men så er den dag overstået, og så går det bedre næste gang. Forhåbentlig. Så der kom en ny armor trap. Den fandt jeg først sådan lidt til sidst. Den var lidt svær at finde, synes jeg. Men den er også okay, tænker jeg. Ja, I kan få det hele set her. Kender typen, hva'? I går over det, han har lige fået børn med den der. Nu har han fundet bare på vej væk. Skal han over til den næste? Hvor er den næste inde? Nej, måske ikke. Han skal i hvert fald videre, skal han. Det skal han ikke være en del af, det der faderskab. Det gider han sgu ikke. Det lyder som, de ruller mere. Jeg så det ikke lige der, men det lyder sådan. Det er sgu da familietur, tror jeg. Altså, jeg kan høre, der er det ved. Jo, de ruller. Okay. Det er family trip til Bilbo Beach. De skal på sommerferie. Så ruller de bare med en af gangen, eller hvad? Så er den her næste. I guess. Nej. Gider den ikke? Okay. Ja. Let's go. Nice. Den gang er han så bare ikke legendary, men mythic. Åh, flere rockets. Let's go. Den gang er den ikke mythic, men legendary. Det vil sige, ja. Det er lige tingene forkert. Jeg går ud fra, at den er stadig lige så... Prøv med lige test. Ja. Mange lige en sniper sammen med. Som ikke sætter ild til det hele igen. Og lidt mere præcis, som når man no-scoper. Så en hunting rifle for eksempel, det vil kunne noget. Kæft, vi skal ud og rotere. Hvis du siger, jeg tror måske ikke engang, at de er her, fordi jeg ikke hørt nogen rift eller noget som helst. Så folk de peger med at spamme dem, lige når de finder dem. Men nej, de er her sgu. Wait. Jeg har muligvis ikke fået en idé. Hvad hvis man bruger den her sammen med chocolate, så man chocolate op? Og man så bare hiver dem op, og så... Altså, de kan jo ikke... Det kommer til at gå ondt på dem i hvert fald. Fuck, den er lige på taget. Ej, der er den også! Efter ham! Jeg sagde efter ham! Skal jeg ikke... Ej, hvor er det også uheldigt, at han lige kommer der. Jeg vil ikke bruge min rocket, jo. Teamwork! Okay, fair nok. Vi har ikke den der. Det var ikke det, jeg ville. Jeg ved ikke, hvad jeg trykker på lige nu. Har han ikke den der? Ikke rammer. Ikke rammer. Det er for meget. Nej, jeg vil lige være nej! Ej, hvorfor er du sådan... Hvorfor blev du ikke ham af den der? Hvor fanden blev den så af? Jeg forstår ikke, hvordan den der Venom ting blev af. Jeg er jo 100% en af dem, der gik den fight der. Det var det så ikke. Ja, det... Ja. Stop. Hvordan døde det hende der? Jamen altså... Et heldigt skud, altså, fucking hell. Nå, ja. Okay, vi ved, at den findes nu. Nu skal vi i hvert fald lige finde den igen. Men jeg kan godt fornemme måske på det, at den, og den kommer tilbage og siger når, for jeg er ret sikker på, den der vinder afstemningen. Altså, det var noget andet dengang i 3'eren, hvor det var en af dem. Men nu kan alle have dem. Det er måske lidt, Jeg kan godt, det bliver lidt voldsomt, men hellere den er der, end den ikke er der. Den er her sjov.
Men den skal måske, altså den skal være meget rare at finde, føler jeg. Sådan at man ikke bare lige kan finde den i hvert supply drop, eller hver rare chest man åbner, eller sådan noget. Jo tak. Det ser da ikke nice. I HV. Fucking gælder den. Det var heldig dagens videre. Også de games, hvor det var en eller andet spil. Tre games, tror jeg. Hvor jeg ikke optog. Og en af games, der havde fuld skjold og en grå pump. Og jeg mod en uden skjold. Og jeg ramte ham tre gange med en pump. Og døde ikke. Og han fik nakket mig med den sådan liver action. Og han overlevede med 3 OP, tror jeg. Og så var der også en anden fight, hvor der var en eller anden, der overlevede med... Jeg tror, det var 7 eller sådan noget. Altså... Ja. Jeg er lige ved næsten. Men altså... Jeg bliver bare skamet, synes jeg. Simpelthen skamet. Der er nogle større, ikke? Er det kun fordi, der er kommet en ny mand, eller er der noget godt hernede, som jeg ikke ved noget om? Fordi det første game, jeg tror, der er 15 mand hernede, og det var late drop. Det går det bare, fordi han er der. Så det, så kommer jeg ind senere, kan jeg mærke. Man kan gerne tage en quest fra ham. Men han stiller den der lort ind igen. Hvorfor er den tilbage igen nu? Det forstår jeg jo ingenting af. Åh, for fanden. Uha. Jeg vil bare finde min floppers. Der er en mere nu. Følger jeg det? Han har den sikkert taget. Yep. Yep. Ja, jeg kan godt se, det går blive lidt frustrerende. Er du lige match? Åh, 45. Ah, jeg kan også se, måske det vil godt være, at det bliver lidt frustrerende faktisk, når der er så mange af dem. Okay, så er bare fish and mesh også. Ej, det fungerer måske bedre, da det var den mythic womb, som der bare var en af dem. Jeg kan også se... Han har... Det har man rapport. Okay, ja. Fordi jeg kan også se, det bliver måske lidt voldsomt. Wow, fake armor box. Fedt. Nu kan jeg se mig. Okay, pick me. What? Så er det. Jeg fik en mere. En er bedre, dårligere penge end mig. What? Oh. Kan man chokke launch også? Der kommer der en mere! Ah, men altså, det er typisk i det spil her. Ja, I må lige fight, før jeg bruger de to, ja. Meget heldig, jeg falder ned der. Så stikker han af. Jeg ved da ikke hvor. Og der. Nej, 1 HP igen, are you kidding me? Det er jo hele tiden, de får lov til det der. Ja, så mange af der er en, der overlever 1 HP. Det irriterer mig. Igen... Hvad er det, Greg? Nu bliver jeg skudt af en anden på grund af åben plom. Ej, det her spil! Nå, skal du få folk væk hende her? Nej, så kommer hende den anden nu, sikkert. Jeg er ikke glad for, at det ikke virkede den der. Det havde været fucking ufortjent. Are you fucking kidding? Altså, det er jo en joke. Kan jeg jo komme ind her uden at... Fuck, nu ser man der.
hun har overlevet med 10 HP før, så hun kommer ind og third party, men oh my fucking god, det er en joke. Ej, det tilder mig det der. Jamen, hvad skal man også gøre med de her begge ting? Altså, det gør, jeg vil også have prøvet det før, men altså, det er jo fucking åndssvagt. Og så også ender en fight, hvor begge to, jeg møder, at de har en af hver af dem der. Og den ene har også en shock. Altså, ja, jeg kan godt se. Okay, jeg var rigtig hype på shockballon til at starte med, men jeg kan godt se, at nu er jeg sådan lidt irriteret over den. Jeg er stadig mest tæt på hånden. Den er for strong. Jeg er smart tiltet. Det er lidt tidligt, men sådan, altså, holy fucking shit. Jeg har stadig ikke set den der armor trap. Altså, igen, jeg er ikke gået efter airdrops, men den er også som floor loot, og det har jeg ikke set. Jeg har ikke set nogen, der har brugt den. Jeg har egentlig slet ikke voted, eller jo, det, igen, det har jeg gjort, men... Jeg glemte at optage. Må jeg bruge 1000 guld eller sådan noget på bare spam minis på sådan... Så men jeg kan godt mærke lige, at jeg bliver sådan lidt... Jeg synes, jeg håber, at den kommer tilbage, Shogun Longshorn, sådan permanent, men jeg håber også, at den er lidt højere spawn rate lige nu, fordi så kan folk prøve den. Hvorimod når den kommer tilbage, så forhåbentlig er den noget mere rare. Ja, det sker nok ikke, men det håber jeg lidt, fordi hvis det, altså... Forestil dig at fight sådan til en endgame, hvor der er 10 personer tilbage eller sådan noget, og alle har den. Altså, det bliver bare kaos, det kan man ikke, altså... Ja. Den skal nok lige justeres på en eller anden måde. Det er godt lige at trille, når jeg lige kommer svævende forbi, synes jeg. Oh my god, et joink, din bitch! Hvad er det engang ham? Hvorfor er der så mange mennesker her? Hvor sidder han? Dennis! Pow. Bare lige... Sådan der. Så har jeg lige stemt lidt. Jeg kan også sætte på en fjendens væg også. Spændende. Hvad er der enormt? Okay. Åh, der er en guldpump. Fedt. Hehe. Høj. Hvorfor satte den ikke på den væg, når jeg bare spammer den? Lige før kunne jeg godt sætte den på Kenders væg. Det kunne jeg ikke have, eller hvad? Jo, det var også min væg at starte med. Det kunne jeg heller ikke. Det spiller ikke engang. Spammer den, og spammer skal ikke en skid. Fedt. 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 Oh my fucking god. Jamen, det er det jo cancer. Thank you. Det var slet ikke forfærdeligt, det der. Og så launcheren. Og får lov til det. Og så jeg smadrer jeg launchpad efter. Jamen altså, hvad fuck er det her? Galt en boks herinde, ja. Jeg lod min væg til sidste. Nope. Det der kan man bruge dem.
Der fik jeg faktisk brugt den klogt, tror jeg. Brug dem til at... Hvis man virkelig skal heal, men det kræver også... At man sidder... Så hvor man ikke kan tage på bunden, for så passer det med... Hvad laver jeg? Jeg skal måske lige øde det her. Okay, men det finder den anden ligger her, for så er det kun mig, der har den egentlig. Jeg har stadig ikke set Shockwave Launchers i ret lang tid. Det er lidt træls, for nu har jeg den her, så vil jeg faktisk gerne have den. Værsgo. Hej! Nej! Det er bare en af de dage. Det er det jo. Alt går rigtigt der, så alligevel ikke til allersidst, fordi jeg bliver fanget inden for kramt her. Jeg skulle også bruge den der noget mere. Den er lidt strong, men jeg vil ikke bare ikke dø til at tage en i hovedet på mig, så bliver one pumper. Ja, ved I hvad? Det var, ja, som sagt, det var en af de dage. Dem er der nogle gange, og det kunne jeg godt mærke allerede til starten med. Det går nok bedre i morgen. Håber jeg får holdt kæft, mand. Hvad er nu der for noget? New quests. Wow, man får 2 sprays. What the fuck? What nice! Det går nok bedre næste gang. Men det vigtigste ved denne video. Husk at vote. Og vote rigtigt. Din stemme kan gøre en forskel. Ja. Yeah. Ja, som sagt, vi håber, det går bedre næste gang. Dejligt at spille med den der Shockwave Launcher igen. Også sådan den er lidt sjældent. Men det er også dejligt. Det var meget værre i starten. Der følte jeg, at alle havde den. Jeg ved ikke, om de har lavet en hotfix i mellemtiden. Men der var ikke ret mange af dem til sidst. Det var dejligt. Fordi sådan, det med rare, det er dejligt. Det kan jeg godt lide. Armor trappen der. Wall trappen. Den er vel også okay. Jeg tror ikke, den er generende på nogen måde. Man kan bruge den til at heal lidt med. Måske bygge nogen ud i stormen, hvis man er heldig. Som kun har mange af dem. Jeg tror bare, hvis max man kan holde 20. Så. Ja, no. Men ja, hvis du kan lide videoen, og har ondt af mig, så smid mig en like, og abonner på kanalen, så pris på. Du har en rigtig god dag. Bye bye.